til C, så skal du ud på højre volte. Stadig skridt. Og så starter du i trav. Og rider ned til A, hvor du laver en stor volte på 20 meter. Godt, Bastian. Du skal lave en volte på 20 meter. Og ride over mod F nu, og ned på A. Og vej over. Du skal gå med ham, skat. Hele banen er 20 meter i sin bredde, så en volte på 20 meter, der skal man faktisk helt ud på Hovstad igen. Så lad os prøve at tage den volte igen nede fra A. Og så frem i trav. Og helt ud på Hovstad, helt ud til K. Og så ind over ned. Og så frem i noget trav. Kom. En volte, det er en cirkel. Du skal prøve at forestille dig, at du skal tegne en cirkel. Du skal den anden vej ud nu. Og så prøv at få ham frem i trav, og så skal du trave helt hen til K, hvor du så skal sådan ride skråt igennem banen. Og så går du skråt igennem over og rammer M. Så når du kommer herned til mig, her ved C, så tegner du en ny stor cirkel på 20 meter i trav. Hey. Og så kan du tegne en cirkel her. Hele vejen rundt, Bastian. Så her, du skal den her vej op mod mig. Så når du kommer herover til H, så skal du skråt igennem igen. Og du skal ned og ramme F. Og så traver du. Når du kommer ned til A, så starter man det, der hedder en slangegang på 2 buer. Det vil sige, at du skal trave helt hen til E. Helt hen til E. Og så skal du sådan over banen. Over at ramme B. Og ud op mod mig. Og så fortsætter du i trav ned ad næste langside, helt ned til du kommer til K, hvor du så skal gå ned i skridt. Så når du kommer ned til A, så skal du skridt op ad midterlinjen her op mod os, frem til du kommer til midten af banen. Og så er det programsted. Og så bare op, og så skal du gå gang op i K. Så er det mig, der skal hen. Tak til Linus på lyd. Og næste rytter, det er Clara Frederiksen på Emma, og vi skal bede Frida Nielsen på Nimbus om at holde sig klar. De her
Det er godt kæmpet, fordi han er en frækker, ikke? Han er en frækker, så det var godt, rigtig flot kæmpet. Du får den i den her, du. Tillykke med det, du. Godt gået, ikke? Så fik du prøve det op. Det er godt. Var det første gang? Ja. Ja.